Det er ikke fedt at køre spritkørsel. Unge og spirituskørsel. 8 ud af 10 gange er det sgu jer, drenge. Så forbinder jeg det med en ludgammel BMW med 200 ruder. Ja, jeg synes, det er så taberagtigt. Bakruder, ærligt talt. Det var bare en ganske almindelig fest. Vi var bare fulde, og det var helt stensikkert, at han har fået alt for meget til at køre. Jeg kan ikke komme på et øjeblik, hvor det er i orden. Det går jo galt på et eller andet tidspunkt. Tag da en taxa, du. Det er det lige meget. Så er det jo sjovere at komme ind til byen med 3 pæne piger i en taxa, end at køre derind alene. Det imponerer overhovedet ikke pigerne. Det er ikke noget, man får os med hjem på i hvert fald. Nej. Vi er meget mere til bus og taxa, ikke? Det er i hvert fald ikke lige frem tøneren. Der er lukket. Sørg for, at den her video kommer ud. Del den. Del den, like den, bare gør et eller andet. Den skal bare sidde inde på nethandlen. #StopSprit. Stop sprit.